Hele 8 spillere i OB's U17-ligatrup går på Åbybro Efterskole. Takket være et samarbejde mellem Superliga-klubben og efterskolen. Det giver dem jo det, at de kan kombinere efterskole og elitefodbold, som er lidt unikt, kan man sige, for det er ikke noget, man normalt hører om i efterskoleregi, at elitespillere de kan gå på efterskole. Men det kan de i dette tilfælde. Vi er jo forskellige som mennesker, og der er jo nogen, som vælger at tage på en efterskole og ligesom udvikle sig gennem det ophold, og der er nogen, der vælger at blive hjemme, og det er jo... Det synes, det er rart, at vi har begge muligheder i det her uddannelsesforløb, som det nu engang er. Spillerne fragtes til og fra træning på OB 4 gange om ugen, både til morgentræning og eftermiddagstræning. Jeg synes, det er et rigtig godt samarbejde, hvor vi bliver fragtet til træning og hjem fra træning. Og så lige sådan, at vi har skolen ved siden af, som er tilrettelagt efter vores fodbold. Så det synes jeg er pissefedt. For uden et fodboldtilrettelagt skoleprogram giver efterskoleopholdet nogle sociale muligheder, fordi de unge på skolen er omgivet af jævnaldrende hele tiden. Og det betyder, at de faktisk har et socialt liv ved siden af deres fodbold også. Og det har jeg i hvert fald hørt nogen fortælle tidligere, at det kunne godt være svært at få tid til venner og den slags, når man var elitesportsspiller, fordi man brugte altid enten på landevejen eller til træning. Så på den her måde, så har de tid til socialt liv, de har tid til at få lavet lektier, og de har tid til at passe deres fodbold. Og forældrene slipper for at køre alt for meget i hvert fald. Rasmus Tellufsen og Magnus Christensen er nogle af de tidligere elever på Åbybro Efterskole. De valgte blandt andet efterskolen for at komme tættere på OB. Så jeg ligesom kunne begynde at træne lidt mere ud med morgentræning og eftermiddagstræning, så der ikke var så langt fra Frederikshavn, hvor jeg boede hver dag. Så det gjorde, at jeg kunne træne lidt oftere. Det er et tilbud for de unge spillere, som bor tæt på Aalborg og bor i Aalborg. Men så er vi klar, har vi nogle spillere, som er lidt længere væk fra, det var Frederikshavn eller Viborg, så har de mulighed for også at komme herind. Og det er også en fordel for den nuværende U17-ligaspiller Oliver Henriksen fra Viborg. Det er en rigtig god løsning for mig i hvert fald, når jeg kommer fra Viborg så langt væk, at mine forældre, de havde ligesom ikke muligheden for at køre mig hver dag. Så det giver mig ligesom sådan et sted at være. Og det giver mig nogle gode muligheder for både at gå på efterskole herude på Viborg og så spille fodbold ind i OB. Selvom fodboldspillerne går glip af nogle af oplevelserne på efterskolen, bliver de inddraget, når det for eksempel gælder den store gymnastikoptræden foran 10.000 tilskuere i Gigantium. Det giver sådan et sus i maven og oplevelsen af fællesskab, som også rigtig meget er det handler om, når man er på efterskole, kan man sige, at kunne indgå i et forpligtende fællesskab og have en rolle der. Vi bliver behandlet som alle andre skoleelever, så jeg synes, det er fedt, at vi er på den måde også en del af samfundet, hvis man kan sige det sådan, på efterskolen. Vi havde både et godt sammenhold internt i os fodboldspillere, men også med dem, der gik på efterskolen. Fordi det var selvfølgelig også vigtigt. Fordi det var jo ikke bare for at komme til at spille fodbold, at vi gik derud. Det var jo selvfølgelig også for at få efterskoleoplevelsen. Og med i efterskoleoplevelsen hører især det sociale. Det sociale, der vi, synes jeg, vi er en rigtig stærk efterskole. Jeg synes, der er meget socialt, og det er rigtig dejligt.